at du sætter dig. Skal vi lige have sådan en god læbeantræ eller noget? Så jeg tror også, der er mange, der så ligesom udnytter det. Så kan jeg kan mærke, hvis de kigger på mig, så tænker jeg, okay, hun tænker, hun måske gerne vil have noget af det, jeg har. Ikke som... Det er bare playermutter, der sidder derovre på venstre side. She wants me. I sådan noget tid, men jeg havde bare ikke reageret på det sådan ordentligt, og hende jeg så var lidt lun på året før, hun var sådan, jamen min fod klør ikke, altså for helvede. Hvad betyder biologi for dig? Jeg skal bare lidt bøs. Ah, det kan jeg ikke komme. Nå, okay, men altså... Har du aldrig prøvet en fyr, og har du ikke taget nogensinde nogen med hjem og prøvet sexlegetøj? Nej, hvem fanden er det, du møder, der stiller dig sådan nogle spørgsmål? Det er da også min kollega og mine veninder. Så er det, fordi de er så åbne. Det er sgu da ikke nogen voksne mennesker, som er ordentligt opdraget, der vil spørge ind til sådan noget. Det er onkel Dan, har da også spurgt ind til det. Hvad tager I på, når I går i byen? Var der ikke den der, havde du ikke været til den der fødselsdag, hvor der var en, der omtalte dig som med et eller andet Peter eller sådan noget? Jo, jeg har tit, når jeg er til, nu er jeg til familiefødselsdag, så især når jeg hilser på de gamle, så sagde jeg bare, hej, jeg hedder Anna. Og så sagde han, Anders? Og det er altså sket rigtig mange gange. Jeg er ikke for det her med på kameraet. Jeg skal også tease. Tænker du på manden, eller hvad? Så er der også de der typer med langt hår, der er sådan, altså der er ingen, der kan se på mig, jeg er lesbisk. Jeg har det så nemt. Alle mændene, de køber øl til mig, og så kan jeg bare sige nej, tak. Så kan jeg lide med en dame i barlokalen, ja. Mens de står og betaler. Ej, det er løgn. Jeg køber min egen øl. Jamen, det var faktisk også lidt den måde, Chris, hun sådan lige fik lirket op for, at det var lidt spændende. Det var fordi, hun lånte mig Elvrit, inden vi begyndte at være sammen. Hun lånte mig alle de læbefilm, hun havde på hylden. Og L-word, og så jeg sad bare og slugte L-word. Sugar rush. Ja, det var til gode træk. Hvis man først får sagt det til nogen, eller er sammen med en eller sådan noget, så tror jeg også nok, rygtet skal sprede sig, faktisk. Ja, man behøver altså, ikke sådan selv. Folk synes jo, det er mega spændende. Ja. Så det går jo vildt hurtigt. Nej, det er endda en lesbisk.